tror, det er vigtigt for os, at man får et afbræk for dagligdagen. At man har en uge, hvor man ikke skal tænke på noget, og hvor man ikke skal lave mad, og man skal ikke vaske tøj, man skal ingenting andet end at bare være sammen. Det tror jeg giver familien noget godt, når man kommer hjem igen. Det er vigtigt for mig, når vi er ude at rejse familien, at vi er et sted, hvor vi har god tid, og at hvor der er ting at lave, og at hvor det bare er nemt for os som familie at være. Jeg bliver jo glad, når jeg er ude at rejse og kan se mine unger og bare slapper af og trives. Det er fedt at se sine unger bade en hel dag på en strand og bare ligge og slappe af. Det gør jo også, at familien får et skud kærlighed, hvis man kan sige det sådan. Når man kommer hjem fra ferien, så har man jo været helt nede i tempo og været tæt på hinanden som familie. Mere end man er i dagligdagen. Så det at være afsted på specielt sådan all inclusive er jo guld værd i forhold til, at man ikke skal noget. At man bare er sammen og sætter tempoet ned i forhold til hverdagen. Jeg kan godt lide, at vi ikke skal lave morgenmad, vi skal ikke lave aftensmad, vi skal ikke tænke på noget. Ungerne kan få en is, når de har lyst, eller sodavand. Det er skønt bare at kunne læne sig tilbage og ikke skulle ordne noget over. Når vi er ude at rejse, så er det egentlig bare vigtigst at være sammen.